kan godt zoome. Hallo. Daniel, se nu hvad du laver. Oh, fuck, sorry. Hallo, Daniel, betal nu, mand. Betal. Du kører ikke, mand. Jo, fordi Daniel han... Hvad laver du? Kør nu, mand! Hvad er det, du styrer med, mand? Har du bremsen i bunden, eller hvad? Har du glemt speederen derhjemme, Daniel? Yes! Jeg glemte styren, ja. Hvad skal nu hyggeligt at sidde imellem? Mega put. Fuck, den er... Skal der ikke noget, der er filmen i Det er 10 minutter, ikke? Hvor skal vi hen? Op og... Hvor skal vi hen, mand? hvor god gear derovre, mand. Film den. Det kan jeg ikke, mand. Når du kører brems for helvede. Kør nu, der kommer biler, mand. Hvad laver I? Siger ikke herhen. Giv den gas. Så kommer man køre her. Nej. Vi fylder det hele, Vi mand. ikke bestemme. Jeg er pisset, mand. Film. Kør nu ordentligt. Jeg kører sgu da ordentligt, mand. Kør til dig. Du kører jo i dag. Kør til højre, mand. Buk til nu. Tak til live. Fast et god hul vej det her. Ja, Prøv at køre ned i det hul. Det der med at dækket falder af eller andet lort. Hvor nødt til. Hvad laver du, mand? Kør nu. Du glemmer at sige. Kør, okay, jeg skal ikke styre mere. Kør nu. Hvor er det dumt. Film. Jeg har film. Vi gør det.